vi skal over og handle. Men det er du jo ikke så god til. Så jeg fatter hjem. Stiller jeg mig. Kan I se mig alt sammen? For jeg har fandme gjort mig umage. Ja. Tusind tak, fordi I kom til Benny og min forårsfest. Og tak fordi, Benny, du har holdt mig ude i 26 år. Det er godt gået af mig. Og det må jeg sige, vi er lige forståelige, vi er lige stædige, og vi er lige hysteriske. Ja, så der ligner vi jo også meget godt hinanden, så det er derfor, vi har fået så godt far. Ja. Men vi er også nået den alder, hvor vi begynder at skrive sæler. For vi kan ikke huske nogen af os, hvad vi skal. Okay. Og det er godt, vi har stort køkken. Så en morgen, da jeg stod op, så lå der på komfuret en lille gul sæl, hvor der stod skat. Det blev også god mandag. Indtil Benny han kom og sagde, ja, jeg har lagt den selv her, fordi jeg skal huske at ringe til 12 og skat. Det er bare en ganske almindelig mandag, ligesom det plejer. Ja, nå. Nok om det, fordi det er jo alvor. Ja, det er. Men vi har også fornyet os, vi to Benny. Vi er både kommet med i ældresagen. Vi har fået sundhedskort. Og vi holder op med at bruge den sætning, når vi er førhen, når vi sagde ude i haven, så har vi jo kigget ud. Se nu, nu kommer flextrakteren igen. Det er nok en af de gamle, der skal til behandling eller hvad. Den sætning, den er væk. For nu kører vi nemlig med flextrakteren. Fuld fart til Ejby og hjem igen fra. Og det suser derude. Og ikke nok med det, vi bruger også målmanden og Vivi. Vi har haft mange ture til Ejby, og det siger vi tak, fordi I har os med. Også selvom vi har været lidt støjende indimellem. Sådan er det jo. Og det er selv, når du synger. Men jeg vil sige tak til alle jer, der er her, fordi vi har haft det rigtigt og har det rigtig hyggeligt sammen. Og selvom der er mange af jer, I er meget yngre end os, men vi forsøger hele tiden at følge med. I gør det også meget godt. Og vi er ikke de første, der går hjem. Nej. Aldrig til en fest. Så jeg har også tænkt på, Benny. Vi skrev jo, der står, vi går efter guld. Det har jeg lidt overvejet de sidste par dage. Det er fandme svært at komme med sådan to der og skal danse. Vi vil jo banke ind i hinanden konstant for. Det er et stort skridt. Men så tænker jeg, hvis jeg nu lige afmonterer mig, og bliver pæn, jeg skal nok nå til, men lidt pænere, og jeg har jo taget kondisko på, så vil jeg gerne bytte op til en hovedværelse. Så må vi se, om vi kan finde ud af det. Ja, vi kan da altid brække lidt med det. Jeg vil sige tak, fordi I kom, og håber, vi får en god fest. Og tak, fordi I til dig. 25 år. Vi håber, at du får 25 mere. Så skal I få musik til den. Ja, men jeg skal også Godt klædt op.